Vi har valgt at lave de her videoer som et supplement til vores spørgetimer til åbent hus, fordi vi lidt manglede en... altså, vi manglede nogle oplæg. Man kan sige, i det klassiske format præ-corona, der har vi jo altid lavet oplæggene fysisk, hvor at alle deltagerne er kommet ind og har siddet og været med. Det kan vi ikke i år, og derfor var vi sådan lidt, hvordan gør vi så det her på en god måde? Og jeg tror, de fleste ved, at Zoom-oplæg kan godt blive lidt lange og tørre. Så vi var ret hurtigt sikre på, at det var i hvert fald ikke det, vi ville. Og så var alternativet at prøve at lave nogle videoer på forhånd. Og det er så derfor, vi har gået med den her løsning, hvor at vi har en underviser og en alumne til at fortælle lidt om, hvad det er for en uddannelse, de underviser på eller har læst på. Og på den måde ligesom give et indblik i, hvad er det her for en uddannelse. Vi har valgt at lave den her type lidt mere autentiske videoer, fordi vi gerne ville have noget, der var nede på jorden, og noget, som gav et realistisk indblik i uddannelsen, uden sådan lidt den der reklameagtige tilgang. Vi kunne godt tænke os, at det ikke var en klassisk sådan marketing-kommunikationsvideo, men at det i virkeligheden mere handlede om en sådan et realistisk indblik og en mere jordnær, et mere jordnært billede på, hvad det er at være studerende. Så der skulle ikke være en masse filtre, det skulle ikke pumpes op. Det skulle være det her, det er det, I får. Og det kunne vi godt tænke os, at det også var det, man så, når man så videoen. Og det var derfor, vi valgte den her løsning. Løsningen for os i forhold til, hvordan vi så skulle få lavet de her videoer, jeg havde ikke rigtig noget erfaring med det, så jeg gik på nettet og prøvede at kigge lidt forskellige steder og finde ud af, hvad er der derude, og så fandt jeg Katrine. Og det blev hende, vi brugte til det, fordi hun passede godt ind i lige præcis det format, vi godt kunne tænke os.